I en tid, hvor det meste af vores daglige aktiviteter, fra shopping til arbejdsopgaverne våre, har flyttet sig til digitale platformer, er det naturligt, at også helsevæsenet har blevet mere digitalt. Men sammen med denne mulighed, så opstår der også en række spørgsmål om, hvem som skal have tilgang til helsedata og når. Jeg hedder Martine og er en af forskerne bag en studie om brug af patientportaler i BYP. En patientportal, det er en plads, hvor du kan se information om din egen helse og behandling. For eksempel er Helse Norge og HelseMe patientportaler. Jeg vil gerne fortælle dig om hovedfindene fra vores forskning. Vi interviewede 14 personer, som enten var behandlere i BYP eller tilknyttet arbejdet med at forberede en ny patientportal. Målet var at udforske deres synspunkter på brug af patientportal for ungdom i BYP. Gennem analyse af interviewene så fandt vi 4 temaer, som jeg nu vil repræsentere for dig. Det første tema var, hjælper eller skaber det ungdom i BYP at få tilgang til en patientportal? Her sagde deltagerne, at det at få tilgang til information om sin egen helse og behandling kunne give ungdommen bedre oversigt over deres egen behandling og gøre ungdommene mere aktive i deres behandlingsproces. Men det blev også nævnt nogle bekymringer for, hvordan man ivaretager ungdommenes konfidentialitet, når deres foresatte har tilgang til patientportalen, og om det eventuelt kunne være vanskeligt for ungdommen at læse information om deres mentale helse i journalnotatet. Andre tema, der handlede om, hvem som skulle styre, hvem som fik tilgang til patientportalen. De fleste de mente, at behandlere skulle have mulighed til at gøre individuelle vurderinger for hver enkelt ungdom, og vurdere, om det passede bedst, at ungdommen får tilgang, og eller ungdommens forsatte. Men der var flere, der også mente, at det trænger retningslinjer for at sikre lige praksis. Tredje tema, der handlede om, at nogen mente, at det at dele journalnotat i en patientportal ikke altid var helsepersonale sit ønske. Man kunne kendes mere ud som et politisk mål. Men her var der også nogen, som mente, at det at dele er den rigtige måde at gå frem for at dele kunskab og information med den, det handler om. Det fjerde tema var, at det er vigtigt, at både ungdom i BYP og helsepersonal får oplæring og støtte i at bruge disse nye værktøjerne. Vi fandt altså, at det at bruge patientportal potentielt kan være både til hjælp, men også til skade for ungdom i BYP. Vi fandt også, at retningslinjer må tillade, at helsepersonel kan vurdere, hvad som passer den enkelte ungdom, men også, at det trænges noget beslutningsstøtte for at sikre lige praksis. Og i tillæg, at helsepersonel og ungdom må få træning og støtte i at bruge disse nye værktøjer på en god måde. Vi håber, at disse resultaterne og videre forskning kan bidrage til at udvikle og bruge patientportaler på en måde, som styrker ungdommer og deres deltagelse i egen behandling. Tak for opmærksomheden.